til passager Michael Harding, rejsende fra Norwegian-rute 3196 til Stockholm. Venstre til gate A8, gate A8. Flyet er klar til afgang, gate lukker sig. Udkald til Martin Åkerholm, rejsende på Austrian. Årstarten har total til Wien. Du bydes venligst gå omgående til gate A15, gate med A15, der er klar til afgang, og gate lukker.